Bogen flyver. Jeg kan se, min mormor ringer. Jeg skal lige tage den. Se, den er glimmer på. Hej, og velkommen til den her video. Det er alt for lang tid siden, jeg sidst har lavet en video. Det har jeg tænkt mig at gøre op med nu. Så blev det tid til at åbne en pakke her på kanalen igen. Lad os bare komme i gang. På forhånd beklager den her stribe, der lige sådan... Jeg har været super spændt på at åbne den her. Lad os bare tage den første ting op. Næsten som altid i de her pakkevideoer vil der være noget kreativt, og den her gang kommer der også noget. Det første er det her silkepapir. Sådan valgte derinde, så tænkte jeg, at jeg kunne godt bruge noget sådan neutralt papir, og det skulle ikke være karton, fordi jeg tænker, at det her silke noget, det er sådan, det er måske nemmere at sådan have i sin junk journal, så den ikke bliver så tyk, fordi karton er rimelig tykt. Så det var i hvert fald første ting. Så den her ting er måske lidt mærkelig, og jeg ved ikke, om jeg har læst målene rigtigt. Sådan en lille... Det ligger simpelthen i en taske, og fornemt. Okay, det kan godt være, at belysningen svinger lidt. Jeg sidder foran vinduet, og det er ligesom det, der ligesom holder lyset i videoen, så solen den går lidt sådan. Men i det mindste er der sol i dag. Fortæl mig ikke, at jeg er skør. Det er nemlig til mit keyboard. Jeg så, at man kunne sådan købe sådan et præsending eller sådan noget til sit keyboard, fordi at jeg bruger ikke mit så meget lige nu. Og det står egentlig bare og bliver støvet, og det synes jeg er sådan lidt synd og lidt kompliceret at sådan skulle tørre det af gennem de der keys. Så jeg så virkelig fancy, eller ikke fancy, det finder vi ud af, at man ligesom kunne dække det til ved ligesom at købe sådan en præsending specifikt til det. Og så kunne man læse nogle mål, og jeg prøvede at stå med min lille lineal og måle på mit keyboard og se om det passede. Og her er resultatet, og jeg aner ikke om det passer, så det skal jeg lige finde ud af. Så man lægger det egentlig bare over, og sådan lidt, så går det lidt rundt under kanten. Så strammer man det ind med den her. Det er helt klart den største ting, jeg har købt i den her pakke, så det resterende bliver lidt mindre. Så kommer der en lille taske med. Why not? Måske er det ikke en præsending, jeg har købt. Måske er det et telt til mit keyboard, jeg har købt. Jeg tror lige, at jeg vender pakken om, og så sådan hullet på pakken nedad. Sådan der, så kan jeg ikke se, hvad det er, jeg tager. Jeg troede faktisk kun, jeg havde købt en plastik til den side. Keep til den side. Trendy. Enormt sådan fine hårklemmer. Sådan set frem til, jeg ved ikke, sådan den her grønne. Efter jeg har fået farvet mit hår mørkt, så tænker jeg, at grøn er rimelig sådan cool sammen med. De føles bare sådan en del større, end jeg lige havde sådan. Jeg ved ikke, om jeg kan teste det nu. Jeg ved ikke helt sådan. Lad os prøve. Jeg kan bare mærke, at den er på vej til at hoppe ud af mit hår. Den har også lige sådan noget ekstra plastik, der sidder her. Der skal lige sådan krasses af, for at den går lidt mere smooth ned, fordi det gør lidt lille smule ondt. Det der. Den her kan jeg faktisk godt huske, at jeg købte. Man lægger på papir. Tegn efter, som man nok gjorde som lille. Jeg gjorde i hvert fald som lille på sådan nogle forskellige mønstre. Først var min første tanke, at jeg ligesom ville lægge den på papir, tegne kroppen, og så måske prøve at designe noget tøj på hende. Men så for nylig så kom jeg i tanke om, at til min journal, det kommer virkelig så meget til sådan at handle om min journal, der tænkte jeg, at man kunne man lægge den ned på en side, tegne figuren, fjerne den, og så har man ligesom figuren af sig selv, og så kunne man så derefter tegne det outfit, man havde på, oven på den her figur. Til det nu en minde, man vælger ligesom at sætte ind i bogen, så kan man også lige tilføje, hvilket outfit man havde på til det minde. Fordi jeg er virkelig svært ved at tegne kroppe. Stickers! Oh ja, Nancy. Sådan nogle klistermærker, som er lidt mere sådan... Jeg plejer tit at købe dem med dyr eller sådan et eller andet. Det her det er mere sådan mennesker, som sådan viser, hvad det er, de gør. Hvis man bare lige sådan... Jeg gør det sådan her, så du bare lige kan se nogle random. For eksempel, hvis man laver en spread, en side journal, hvor det er, at man er ved at støvsuge. Eller man vil gerne lige skrive, i dag har jeg støvsuget, så kan man lige tilføje det her klistermærke. Hvis man nu er vildt meget fan af vandmelon, og man sådan en sommerdag skriver noget om en vandmelon, så kan man tilføje det her klistermærke. Det er sådan nogle klistermærker, som for sådan, du kan tilføje, hvis nogle basic ting, du gør i løbet af dagen. I stedet for at tegne det, så kan du bare lige finde klistermærke, der fortæller det. For jeg har åbenbart ikke nok klistermærker.
Ja. Så spændt. Man kunne vælge imellem tre forskellige forsider. Jeg kunne godt lide den her på grund af farven, men Nå, det er faktisk sådan en avocado, der på forsiden. Jeg troede, det var et grønt æg. Farven, der var enormt cute. Jeg har aldrig kunne lide grøn, men lige for tiden begynder grøn sådan at sige hej. Det er ikke en notesbog. Det er sådan en stickerbook. Hvis den her virker godt, så er den genial. Sine egne klistermærker herind. Og så kan man ligesom lave kategorier sådan. På den her side er der kun mad klistermærker, som jeg finder fra mine klistermærker placerer herinde. Så jeg er så dårlig til at forklare. Get the point. Jeg har forskellige klistermærker til højre og venstre. Og for at samle et emne, så køber jeg den her bog. Så et emne er mad. Så jeg finder alle de klistermærker, jeg har rundt omkring med mad. Sætter dem her. Så hvis jeg skal bruge noget mad i min journal, så kan jeg finde dem her. Og jeg kan lige se her bagpå, at den er ikke så god kvalitet. Prøv lige at se, what is that? Kan man se det sådan, hvad laver du? Hvis nu den virker genialt, så kan jeg godt se bort fra det. Det er lidt ærgerligt. Det er lidt ærgerligt. Så skal vi lige få afgjort det nu, om den er god, for jeg har jo de her klistermærker. Der cutter en fisk, så er den bare inde midt i det hele. Og så er det så meningen, man kan tage den af igen, ikke? Jeg kan tage den af, men hvor meget holder den? Sådan. Jeg kan klistre den lige på. Bogen flyver. Jeg bladrer en side. Nej, det var ikke den side. Jo, det var den. Nej, det var ikke den side. Jeg lukker lige bogen. Eller den her. Lad os lige gå ind og se, hvordan klistermærket det har det. Jeg ved ikke, hvilken side jeg putter det på. Der. Og den sidder der stadig. Det klister rimelig godt fast. Men det er bare pisse skam, at bogen den er crushed, because jeg får aldrig noget fra Temu, som er sådan crushed. Nu har jeg så fået det. Jeg siger ikke, at tingene er god kvalitet hver gang. Jeg siger bare, at de ikke er crushed. Men det er den der. Og så kommer lige sådan afdæmpet lys, fordi jeg er trist nu. Solen ikke lige sådan. Næste. For jeg har nemlig købt en masse stickers, som er ifølge mit hoved ikke er ikke i en kategori. Fordi der er bil og mad, du ved. Og så hvis jeg havde den der bog der, så gør jeg ligesom biler på den ene side, mad på den anden side. Cute. Træk et kort. Meget sådan aesthetic. Jeg tror, jeg endte med at gå med sådan 22 ting i den her pakke. Fancy pakket ind. Fed. Nå jo. Ja. I julegave, så gav jeg mig selv sådan nogle, de hedder oil pastel. Altså sådan oliefarver. Kunne jeg godt tænke mig sådan, at de blendede fint ud. Og så har jeg set, at man skal ligesom bruge sådan nogle blende ting til det. Den vil jeg bare købe herinde, fordi hvis det nu ikke er noget for mig at time sådan nogle der, så gider jeg ikke gå ind og købe noget dyrt noget. De er sådan ikke særlig bløde, de er virkelig sådan hårde. Ja. Jeg har købt et telefoncover, men det ser vanvittigt stort ud. Jeg har altså trykket iPhone 12 mini. Den kommer lige i sådan en slikpapirspose. Så det ser sådan her ud med sådan 2 katte. Og igen, grøn er begyndt at gro på mig. Jeg prøvede det lige sådan. Okay, noget er galt. Den er 20 gange større end min telefon. Jeg lagde bare lige min telefon i. Altså den svimmer rundt. Så er det min søster, der skal til at have det. Jeg har trykket 12 mini. Det gør altid. Ej, okay, der står 12 Pro nede i bunden. Det må jeg lige tjekke, om jeg gjorde. Ej, det var trist. Det var det eneste, jeg købte af cover. Jeg havde selvfølgelig mange i kikkerten, men jeg valgte ligesom at slette dem, fordi jeg kun ville gå med 1 og være lidt mere sådan... Annika, du skal ikke bruge 20, du skal bruge 1. Selvom de her klistermærker kan trøste mig. Hvorfor lave klistermærker i en pose, og så putte dem ned i en større pose? Unødvendigt. Hvad har jeg købt her? Jeg tror ikke, de ville være så små. Ui. Okay, jeg prøver lige, om jeg kan finde nogle, jeg kan lide. Cute, det er sådan flot grøn. Eller bare sådan her. Cute. Berries. Macaroons. Det er normalt ikke den slags klistermærker, jeg vælger, men spændende. Der var nogle gode i alligevel. Altså, jeg kan ikke bestille en pakke uden at købe de her. Jeg løber tør så hurtigt. En tape-ruller. Halløjsa. Og de er bare meget bedre end limstift, fordi limstift har man over det hele. Her kan man bare lige... Så den skulle også gerne komme en pakke af mere. Så den her pakker ikke lige ud, men det er papir, sådan noget specifikt papir til ligesom at bruge de der oliefarver. Oliepastel, altså olieblød
blyanterfarver. Hvad hedder de? Oliefarver? Det lyder bare som om det er sådan noget med en pensel. Oliekridt, vi kalder det oliekridt. Noget specifikt papir til det. Sticker! Og det her, det er ikke bare klistermærker. Det er klistermærker, jeg har kigget på længe. De er til neglene. Så sådan en negle på i en sådan mørk farve. Og så på de her ovenpå. Jeg troede godt, jeg kunne have dem på, uden at lade min negle gro ud. Men jeg kan godt se, at de er sådan rimelig store. Så jeg lige prøve at tage en på. Hvordan tager man dem op? Okay. Ui, jeg rev det over. Jeg fik en stor en. Det er ikke så pænt, fordi at det er meningen, at den ikke skal fylde hele neglen. Men fordi mine negle er så små, så fylder den hele neglen. Så fancy. Hvad har jeg købt? Det er rigtigt nok. Jeg har købt sådan nogle magneter, hvor der ligesom er magnet på den ene side, og så klister på den anden side, så man bare kan klistre dem fast på noget. Jeg har tænkt mig at prøve at lave en lidt mere sådan venlig ophængningsmåde. Jeg vil gerne hænge sådan nogle plakater op, og jeg har set en metode, som er måske lidt mere venlig mod væggen. Og der skal man bruge blandt andet magneter. Og den resterende ting, man skal bruge, kommer. Sticker! Ej, hvor er de flotte. Det er sådan nogle månedsnogen. Sådan Happy New Year, januar, februar, sådan marts, april, maj. Man kan sådan se, der står månederne, som også er klistermærker. Og så er der selvfølgelig klistermærker, som omhandler månederne. Oh my god. Sådan, I love mom. Det er nok sikkert, fordi det er sådan morsdag den måned. Ej. Halloween. Ej, hvor cute. Jeg kan se, min mor ringer. Jeg skal lige tage den. I'm back. Skulle lige. Stickers! Min yndlings sådan, figur. Altså, hvis man snakker matematik. Der er cirkler og trekanter og firkanter. Så min yndlings, som sikkert ikke har noget med matematik at gøre, men det er sådan en stjerne. Min yndlingsfigur kalder jeg det. Kan man ikke godt kalde det en figur? Min yndlingsfigur er en stjerne. How pretty. Så jeg købte bare et helt hav af stjerner. I got my stars. Sticker! Oh my god. Oh. Den giver girl party. Så kommer noget blå. Mix. Look at that one. Det er mere end okay det her. Lige se, den har glimmer på. Den skulle have været i papir. Hvorfor kan man ikke købe nogle plakater, der er inde i papir? Det er mere sådan noget vandfast plakater. Jeg skal ikke have en vandfast plakat, fordi den skal hænge indenfor. Og jeg troede egentlig også, den ville være lidt større. Jeg prøvede igen at måle med en lineal. Ja. Der kommer sådan en. Do you know this guy? I do. Jeg var til koncert med ham tilbage i oktober 2021. Youngblood. Og jeg fik ikke købt nogen plakat til koncerten, fordi jeg købte nogle andre ting, som jeg gerne ville have. Jeg kunne købe det hele. Jeg tænkte bare lige for sjov at finde en på Temu. Og det er jo ikke, det er jo ikke fedt, men jeg giver det en chance, som koster næsten ikke noget. Ja, nu må lige se, hvad jeg gør ved den. Flere af de her stickers. Kop af solen. Hotdog. Stars. Fisk. Alt muligt godt fra havet. Jeg har nemlig stempelfarve i utrolig mange farver, men sådan de der mere bedre kvalitets stempelfarver, som den her faktisk er, I guess. Den har jeg kun i sølv og i rød og i sort. Så tænkte jeg, at den er gået i stykker. Det tænkte jeg ikke. Jeg har lige sagt, du er god kvalitet. Så tænkte jeg, at det kunne være vildt fedt at have den i brug. Jeg har lige sagt, du er god kvalitet, og så er du broken. Jeg har det her sådan brand af stempel farve
allerede. Og det er nok det bedste sådan stempelfarve, som virker rimelig godt. En brun en. Stickers! Hvor mange har jeg sagt det nu? Den her, det er sådan noget movies, hvad hedder det, biograf-agtige stickers. Popcorn. Popcorn er rimelig ikonisk, men jeg kan faktisk ikke lide at spise popcorn. Ikonisk. Okay, vent lidt. Vi har kun én ting. Det er noget kedeligt. Det er noget sådan voksen noget. Den sidste ingrediens på det. På den måde, jeg har tænkt mig at hænge mit billede op på min væg. Uden en ramme. Papirklipse. Nu kan jeg faktisk allerede teste, om det virker sådan en smule. Magnet og metal. Det sidder sammen, og så er det ligesom ikke, man skal klistre den her på væggen. Altså sådan, læg den på væggen, malertæppe over, klister et stykke magnet på din plakat bagpå, og så. Det er meget svagt. Det er det. I don't know. Det var bare nice, så man ikke skulle tage bort hul, eller klistre med tape, som man ikke kan få i, eller. Det var sådan set alt for det her haul. Jeg kunne vildt godt lide klistermærkerne. Tak fordi du har set med på den her video. Et år senere, så laver jeg en igen. Tak for at du så med.